Min historie om opvågnen, mening og kærlighed. Mit navn er Jack M., født i juni 1981 i Mexico. Der er intet smukt ved min historie. Intet værd at synge om eller skrive som et eventyr. Jeg er præget af livets mørke, af sporene efter ødelagte veje, uopfyldte ønsker og forkerte beslutninger. Mit liv begyndte ikke i lyset, og det blev heller ikke bygget på et fundament af glæde. Fra ung alder nærmede jeg mig spiritualitet gennem en sekte forklædt som et broderskab. Men jeg indså hurtigt, at bag hvert løfte om frelse kun fandtes egoisme og menneskelig løgn. Jeg trak mig tilbage uden at sige meget, uden at lave støj. I stedet for at finde en varig fred, fandt jeg kun skuffelse, tomheden, som altid følger mig. Ideen om, at alt var relativt, blev formet. Hvis verden var ødelagt, hvorfor så fortsætte med at søge svar? Jeg tog til Europa efter endt universitet, på jagt efter noget, jeg ikke engang vidste, hvad var. I Prag var jeg fri. Der er noget i luften der, desperation og ekstase. Byen selv er gennemsyret af mørke. Alkohol og kvinder i massevis. Forestillingen om at være en 23-årig latino midt i Østeuropa. Jeg elskede min brune hud, den så foragtet i mit land. Jeg taler tjekkisk, ja, af kærlighed til sproget, fordi alt omkring mig var et uløst mysterium. I 7 år boede jeg der, uden retning, uden mening, bare glider fra et ønske til et andet, fra et møde til et andet, til den næste bar, altid på jagt efter noget, jeg aldrig fandt. Jeg levede for mig selv, jeg var fri, i en boble, som ingen andre kunne forstå. Mit liv var tomt, men jeg må sige, at jeg i min uvidenhed var glad, meget glad. Da jeg vendte tilbage til Mexico, troede jeg, at jeg kunne finde en håndgribelig mening. Efter en periode med forberedelse og en mislykket virksomhed opgav jeg drømmen om at være iværksætter for at finde mig til rette som en simpel ansat. Men min evne gjorde det muligt for mig at få en stilling blandt landets 1% bedst betalte. Jeg hjalp mange, ja, men det er aldrig nok. Folk vil altid have mere. Det, der i starten er venlighed, bliver senere en forpligtelse. Og så bliver du ond, når du ikke længere vil give mere. Mit materielle liv blev bygget på en skrøbelig grund, en illusion. Intet gjorde mig hel. Pengene fyldte ikke tomrummet, og ensomheden blev kun værre med tiden. Og det var så, midt i alt det, at jeg mødte hende. Magro, et navn der, på trods af alt hvad der skete, stadig klinger som et konstant ekko i mit sind. Hun kom ikke for at redde mig, og jeg kom ikke for at redde hende. Vi mødtes, som 2 fortabte sjæle, på jagt efter noget, vi ikke engang vidste, vi havde brug for. Fra første øjeblik sugede hendes tilstedeværelse mig til sig, opslugte mig. Jeg forelskede mig i hende, dybt, med en intensitet, jeg ikke vidste fandtes. Hendes skønhed, hendes galskab, hendes sensualitet, hendes oprør, hendes smukke øjne, og samtidig hendes uvidenhed, hendes mørke, hendes mangel, hendes usikkerhed og sårbarhed. Jeg besluttede at hjælpe hende, og dermed mig selv. Hun var håbet. Jeg har aldrig før eller siden set nogen som hende. Jeg ville få hende ud af det, hun lavede, give hende et nyt liv. Og hun sagde ja. Jeg troede, vi havde fundet vejen sammen. Jeg bærer endda hendes navnsmærke på mine hænder. Jeg behøver ingen tatoveringer. Jeg bærer de udvalgsmærke. Men snart forstod jeg, at kærlighed ikke er nok. Vores forhold gik i stykker på terminalen. Det rådnede under vægten af de samme skygger, vi begge slæbte rundt på. Det, der i starten virkede som et tilflugtssted, blev et slagfelt. Jeg ved præcis, hvornår jeg knuste hendes hjerte. Det endte inde i en skraldespand med et låg, der var for tungt til at løfte og redde det. Derefter var intet det samme. Vi ødelagde hinanden. Vi sårede hinanden på måder, jeg stadig er svært ved at acceptere. Vi forrådte hinanden, skubbede hinanden ud over grænsen, og alligevel kunne jeg aldrig slippe hende. Min kærlighed til hende var der stadig. Selvom alt, hvad vi delte, var forfærdeligt. Som 2 katte i en sæk, der forsøgte at komme ud, sårede vi hinanden for meget. Mens mit forhold til Maria gik i stykker, kollapsede mit arbejdsliv også. Forræderi var en konstant, en skygge, der aldrig forlod mig. Min kollega, en der kendte mine anstrengelser og mit talent, brugte min software til at få en stilling, der var min, en stilling, jeg havde kæmpet for, med ofre, med søvnløse nætter, med sved på panden. Jeg arbejdede på et projekt, som en gruppe ingeniører, der var mere kvalificeret end mig, ikke kunne fuldføre. Jeg fik det klaret alene, uden støtte, uden hjælp og på få dage. Jeg gjorde på dage, hvad de ikke kunne på måneder. Og min belønning var fyring. Jeg blev fyret. Den officielle undskyldning var, at jeg ikke fulgte protokollen, at jeg hoppede over reglerne. Men sandheden var langt mere bitter. De hadede mig for at være bedre end dem. De hadede mig, fordi jeg beviste, at jeg ikke behøvede dem, at jeg kunne klare det selv. Al min indsats, al min dedikation, forsvandt som om det ikke havde betydet noget.
At se mit arbejde blive til noget, andre tiltog sig, mens jeg stod tilbage med tomme hænder, var et slag, jeg stadig ikke kan fordøje. Alt, hvad jeg havde bygget, styrtede sammen foran mine øjne, og der var intet, jeg kunne gøre for at stoppe det. Faldet var uundgåeligt. Jeg mistede mit arbejde, mine relationer, min stabilitet. I den periode blev alkohol min eneste ledsager. Det var en flugt, en undslappelse, en lindring. Men alkoholen gjorde kun, at alt intensivredes, at det tomrum, jeg følte, udvidede sig endnu mere. Der var ingen trøst i den varme spiritus, ingen trøst i mennesker, kun ekkoet af min egen desperation, mit eget tomrum og min ensomhed. Jeg skal sige, at min virksomhed havde fået mig til at rejse mere end 1500 kilometer til en anden by. Jeg var langt hjemmefra, da det skete, og det skete efter måneder med afvisning fra mine kolleger. Og i den periode var Max særligt grusom. Hun sagde, at hun følte afsky for mig, at hun aldrig havde elsket mig, og at hvis det ikke var for pengene, ville hun aldrig være sammen med mig. Af alle de gange, vi var sammen, hadede hun det. Hun sårede mig mere, end nogen nogensinde har gjort, og hun gjorde det på en hånlig måde, ved at fortælle mig om sine forhold med sin elskede Ele, og at hun ikke passede på sig selv, og samtidig tilbød mig sine tjenester, for penge selvfølgelig. Jeg begyndte at kalde hende lortesluder, noget jeg er meget ked af. For som så Juana siger, hvem synder mest? Den, der synder for betaling, eller den, der betaler for at synde? Guadalajara var den mørkeste periode i mit liv. Efter alt det, jeg havde oplevet, var min sjæl knust. Det tomrum, jeg følte, var mere end følelsesmæssigt. Det var et dybt hul, jeg ikke kunne fylde med noget. Hver dag føltes som en lang pine, og selvom jeg fandt trøst i alkohol, tomme samtaler eller enhver flygtig distraktion, var tomheden den samme. Livet syntes at smuldre, og jeg kunne ikke gøre noget for at stoppe det. Jeg følte, at mit liv var helt ude af kontrol, som om universet havde trukket mig ned i afgrunden uden at give mig mulighed for at reagere. Stadig i Guadalajara begyndte tingene at gå endnu hurtigere i opløsning. Jeg havde ikke bare mistet retningen, jeg begyndte også at føle, at noget lurede på mig. Nætterne var lange og tunge, og hver gang jeg var alene, var der noget i atmosfæren, som jeg ikke kunne forklare. Jeg begyndte at se skygger, figurer der bevægede sig i hjørnerne imod lys, selvom jeg vidste, at der ikke var andre i rummet. Til at begynde med troede jeg, det var min fantasi, at jeg måske var for træt eller påvirket af stress. Men med tiden blev disse skygger mere vedholdende. De blev der, observerende. Jeg kunne føle deres tilstedeværelse, selv når jeg ikke så dem direkte. Jeg var på et mørkt sted, ikke kun i mit sind, men også i mine omgivelser. Det var da jeg, i søgen efter svar, begyndte at lytte til tarotvideoer og kanaliseringsvideoer. Jeg er ikke en, der plejer at tro på den slags ting, men på det tidspunkt var jeg så fortabt, at enhver mulighed for at forstå, hvad der foregik, var nok til at give det et forsøg. Til at begynde med var de tarotlæsninger, jeg fandt, ret generiske. Men en aften ændrede alt sig. En kvinde talte i en time om mit liv. Det var forfærdeligt præcist, til det punkt, hvor hun beskrev min situation med en detalje, jeg ikke kunne ignorere. Først talte hun om fortiden. Hun sagde ting, som kun jeg vidste, ting der var sket for nylig. Og hun gjorde det med en sådan præcision, at det fik mig til at fryse. Så begyndte hun at tale om nutiden, arbejdet, forræderiet, de indre kampe, Meg. Hun beskrev mit liv, hvert ord passede. Men det, der virkelig chokerede mig, var, da hun talte om fremtiden. Hun talte om guddommelig beskyttelse, om engle, der omgav mig, om de udvalgte og et formål, som jeg endnu ikke forstod. Hun sagde, at jeg ikke var alene, at alt det, jeg stod overfor, var en del af noget større. Jeg må sige, at jeg aldrig har kontaktet denne kvinde, men jeg ser stadig hendes videoer, og hun fortsætter med at beskrive, hvad der sker i mit liv hver dag. Selvom jeg fandt en smule trøst i de ord, var jeg også bange. Skyggerne var stadig der, og med hver kanal, jeg lyttede til, syntes vægten af min situation kun at blive mere virkelig. Jeg begyndte at føle, at jeg var fanget mellem to verdener, en fyldt med smerte og mørke, og en endnu mørkere, men fjernere. Det var som at gå på en line midt over et afgrund, uden at vide, hvad der var på begge sider. Vennerne fortsatte med at forsvinde, forræderiet fortsatte, Max' grusomhed også. En aften ville jeg hænge mig i et kabel, men noget skete, og jeg besluttede at bede Gud om hjælp, noget jeg ikke havde gjort i årevis. Gud svarede. I min bøn bad jeg kun om, at hvis Meg ikke skulle være min, så måtte smerten stoppe. Ærligt talt, intet andet interesserede mig, kun hende. Jeg var for træt, for såret, jeg kunne ikke mere. Smerten forsvandt ikke helt, men den aftog nok til, at jeg kunne rejse mig og vende tilbage til min tilstand, hvilket jeg gjorde. Den korrupte virksomhed, jeg arbejdede for,
Betalte selvfølgelig ikke en retfærdig afskedigelsesgodtgørelse, så jeg vendte tilbage med meget lidt penge og mange gæld. Jeg var hjemme i et par dage, indtil noget forfærdeligt skete. En morgen gik jeg tur med min hund, noget jeg gjorde regelmæssigt. Luften var tung, men jeg tænkte ikke så meget over det. Jeg gik af gaderne uden at forestille mig, at den dag ville forandre alt. Pludselig stoppede en gruppe betjente mig. Til at begynde med troede jeg, det var en rutinemæssig kontrol, men snart blev alt mærkeligt. De anklagede mig for at have stoffer og våben, ting jeg aldrig havde haft. Jeg forstod ingenting. De havde besluttet, at jeg var skyldig. De håndjernfængslede mig der og da, foran min hund, og de tog mig med uden at give mig mulighed for at ringe til nogen. På vejen, mens jeg sad i patruljevognen, forklarede de mig alt sammen. En af betjentene, med et kynisk smil, fortalte mig, at det ikke havde noget med mig at gøre. Det var en afregning. Til åbenbart følte hustruen til en mafioso-nabo noget for mig, og manden havde besluttet at involvere mig i dette mareridt. Det mest ironiske var, at jeg ikke engang kendte dem. Jeg kendte dem ikke, hverken ham eller hende. Jeg tilbragte 2 dage i fængsel. Stedet var et ulækkert hul. Fugtige vægge, en uudholdelig stank, men jeg fik venner, og Gud beskyttede mig. Mens jeg var der, udnyttede den korrupte politistyrke at komme ind i mit hus. De sagde, at de ledte efter beviser, men det eneste de gjorde var at stjæle. Da jeg kom tilbage, manglede mine computere, mine telefoner, mine tablets, mine rygsække, alt det, jeg ejede af værdi. Det var som om de havde besluttet at ødelægge ikke bare min frihed, men alt det, jeg havde bygget op. Men misfrygt blev også taget. I den situation, modtog jeg det første direkte tegn fra Gud. Uden finesse, uden tvivl, uden vrøvl. Dage før havde en tarotlæser sagt, at jeg ville finde en fjer et usandsynligt sted, og at jeg i det øjeblik ville vide, at Gud var med mig, i fængselscellen, mens jeg ventede på afgørelsen, beskidt og mudret, fandt jeg en hvid fuglefjer på min sko. I det øjeblik fik jeg en åbenbaring, Gud var med mig, og intet ville ske mig, og sådan blev det. Til sidst lykkedes det mig at bevise min uskyld. Jeg blev løsladt, uden plet på min straffeattest, men oplevelsen prægede mig. Jeg fandt det, jeg søgte. At vide, at de kan opfinde en så stor løgn, at de kan ødelægge dit liv på et øjeblik, efterlod mig med et sår, der endnu ikke er helet. Og alligevel er jeg her. Jeg kom ud af det hul, selvom jeg ikke er den samme, er jeg stærkere nu, og jeg er ikke bange. Gennem alt dette tog bønnen form, der var flere versioner, ikke som en mild løsning, men som en bitter frelse, født af desperation, af behovet for at finde noget større end tomheden, intetheden. Trods de indre dæmoner tillod bønnen mig at begynde at genopbygge mig selv langsomt. Intetheden blev en slags kraft, en kraft der ikke længere var destruktiv, men transformerende. Dette var kun begyndelsen på en række begivenheder, der førte mig til grænsen af det tålelige.